Hej så. Hvad? Ja, jeg hørte, de ikke havde sat de nye køkken op, og det er jo lang tid siden, jeg rev det gamle ned, så den går jo ikke. Ja, men jeg har altså ikke betalt anden rette, så bare smut. Det ved jeg godt, men jeg skal ikke på arbejde den næste måneds tid, så kunne jeg jo lige. Hvad så vil du bruge din ferie på lige at sætte mit køkken op? Nej, det er ikke ferie. Du må virkelig have et sølle liv, at du ikke har andet at lave, end at sætte folks køkkener op. Man kan ikke leve uden et køkken. Hey. Er du okay? Ej, sådan kan du ikke bo. Hvad tænker du på, når du ser mig? Er jeg den moderlige type, eller den erotiske type, eller er jeg bare sådan snærpet? Nej, jeg synes, du ser godt ud. Virkelig godt. Ikke spor snærpet. Prøv lige kom. Ikke særlig snærpet, hva'? Du må også gerne kysse mig. Nej. Ja. Kys mig. Min mand er gået fra mig, han synes, jeg er snærpet. Jeg synes mere, du er sådan en, man har lyst til at danse med. Måske kan man bare ikke elske mig ret længere ad gangen. Jeg tror, man kan elske dig lige så længe det skal være. Udenpå ser det måske okay ud, men indeni der er altid noget værre rod. Det tror jeg ikke. Da du kom første gang med dit køkken, så tænkte jeg på, om du havde en kæreste. Jeg har også tænkt på dig. Sådan her. Gravid og lykkelig og det hele. Og det første, jeg tænker, det er, har han en kæreste? Det er da et mærkeligt hoved. Hvis du er min kæreste, så vil jeg aldrig nogensinde forlade dig. Ej, vi kender dårligt nok hinanden, og her ligger vi allerede. Det var vist også et dårligt tidspunkt, jeg kom på. Det er nok bedst, hvis du går nu.